Denne video vil omhandle de mest basale indstillinger og hvad de forskellige dele i Gesac er for noget. Til at starte med har jeg nogle anbefalede indstillinger, som man laver under værktøj og indstillinger. Fanebladet generelt ude i højre side. Feltet første ugedag skal ændres til en mandag. Og tjek lige, at der står kilometer i stedet for mil heroppe under distanceangivelse. Dernæst fanebladet avanceret. Og feltet forsinkelse i søgning i millisekunder. Sæt det til 500. Det er også på fanebladet avanceret, at man kan vælge sprog. Hvis man ikke har valgt dansk under installationen, så kan man vælge det her. Tryk OK for at komme tilbage. Det næste vi skal, det er at have indlæst nogle cacher, så vi kan se, hvordan Gesac ser ud med cacher i. Så det går vi ind på geocaching.com adgang API og vælger hent geocaches. Det her det er første gang, at Gesac skal hente cacher på geocaching.com. Så skal man give Gesac adgang til det. Man trykker OK, og så kommer der en boks frem, hvor man angiver sit geocaching.com brugernavn og adgangskode. Man skal så give adgang til det ved at trykke på Allow Access. Så henter Gesac automatisk brugerinformationer og indstiller Gesac til, hvem du er. Skærmbilledet, der kommer frem, indeholder rigtig mange indstillingsmuligheder. Dem gennemgår vi på en senere video. Lige nu skal man vælge at sætte kryds i fundet af mig og disabled. Derefter skal man, hvis ikke der står noget i feltet centerpunkt, klikke på pilen her og vælge den første valgmulighed, der kommer. Derefter trykker man på Google Maps-knappen. Nu kommer der et Google Maps-kort, og som på alle Google Maps-kort kan man hive i kortet, og man kan zoome ind og ud, som man plejer. Cirklen man ser, det vil være det område, hvor kasserne bliver hentet. Hvis ikke man er det sted, man gerne vil være, så kan man angive en bynavn her, f.eks. Aarhus, og trykke på Find Location. Så vil man automatisk hoppe videre til det sted. Jeg skriver København igen. Find Location. Og centrum af cirklen kan man flytte ved at tage fat i centrum, hvor der er sådan en lille skydeskive, og flytte den. Og størrelsen af cirklen kan man ændre ved at tage fat i den røde pil. Jeg laver en cirkel på cirka 5 km. Den skal ikke være for stor. Der er ingen grund til at have alt for mange kasser i nu. Vi skal bare se, hvordan det virker. Når vi er tilfredse, trykker vi på Return Coordinates. Og kommer vi tilbage hertil, trykker vi på OK-knappen. Nu går Gesac i gang med at hente kasserne på geocaching.com. Når de er færdige med at blive hentet, bliver de også indlæst i databasen. Og til sidst får man et indlæsningsresumé, der viser, hvor mange kasser, der er blevet indlæst, hvor mange kald, der er tilbage på API'et, og længere nede står der alle de kasser, der er blevet tilføjet. Trykker på OK. Så er kasserne indlæst i Gesac. Hvis vi lige kigger på Gesacs skærmbillede, øverst har vi menubjælken med alle menuerne. En tal længere nede har vi værktøjslinjen. Den kan man redigere i og flytte rundt på knapper, tilføje knapper, som man gerne vil. En tal længere nede nu er der en række med nogle forskellige drop-down-bokse. Den første angiver, om GC-nummeret her altid skal være synligt, også selvom man scroller vandret. Den næste bruges til at søge efter GC-nummeret eller dele af et GC-nummer. Hvis vi ved, at der er en kasse, der hedder noget med WM, taster vi den her, og så bliver alle de kasser, hvor der står WM i GC-nummeret, vil så komme frem her.
Det næste er en boks, hvor man kan vælge at flytte fokus fra den ene kasse til den anden. Hoppe en hel side ad gangen, hoppe ned i bunden af listen. Jeg bruger overhovedet ikke den her boks, og har faktisk fjernet den. Det næste er navnesøgning. Her kan man søge på navnet, eller dele af navnet på en cache. Hvis for eksempel kender en cache, der hedder noget med kirke, taster vi det ind, og så kommer straks de kasser frem, der hedder noget med kirke. Slet det igen. Split screen format angiver, hvad det er, der skal vises nede i den nederste halvdel af skærmen. Her. Der er nogle forskellige valgmuligheder. Man kan prøve sig frem. Den mest almindelige, det er den, der så hedder fuld visning, som giver det bedste overblik over alle informationerne på cachen. Det næste, vælg et gemt filter. Gesak har en meget stærk filterfunktion, og man kan gemme sine filtre. De forskellige filtre, der er gemt, vil så komme frem i denne liste, hvor man hurtigt kan vælge dem. Databaser. Det er muligt at have flere forskellige databaser i Gesak, og her kan man simpelthen skifte mellem dem. Standarddatabasen, som er oprettet fra start af, hedder Default. Lokationer. Man har mulighed for at angive forskellige lokationer i Gesak, det vil sige, hvad der skal være centrum for ens liste. Og de forskellige lokationer kan man hoppe imellem ved at vælge dem her. Visninger. Det er muligt at lave forskellige visninger, og med det menes den opsætning af, hvilke felter der skal vises, i hvilken størrelse og hvilken rækkefølge i det her område. Dem kan man gemme, og så kan man skifte mellem dem her. Det her område, det er listen med cacher. Hver linje viser en cache, og de forskellige kolonner angiver de forskellige felter på cachen, f.eks. waypoint-navn, hvem den er udlagt af, hvornår den er udlagt, osv. Vi gennemgår alle disse felter i en senere video. Det nederste felt, prøver lige at tage fat her i kanten og lave det lidt større, viser oplysningerne om den cache, der er markeret i den øverste. Markerer vi f.eks. en cache, der hedder Visit from USA, så bliver oplysningerne om cachen vist forneden. Hvis ikke man vil have vist den nederste halvdel, kan man klikke på knappen her. Den tænder og slukker for split screen, som det hedder. Man kan også bruge genvejsknappen F2. Ganske kort, farverne herude angiver noget om status på cacherne. De grønne, det er cacher, man selv ejer. De gule, det er cacher, man har fundet. De røde eller lyserøde er cacher, der er enten disabled eller arkiveret. Og det hvide, cacher, man endnu ikke har fundet. Til sidst skal vi lige huske at sørge for, at Gesak ved, hvor vi bor henne. Eller en home-lokation. Som jeg fortalte før, skal man have flere forskellige lokationer. Og Gesak skal have en, der hedder home. Den indtaster vi vil gå ind under værktøj og indstillinger. Og fanebladet lokationer. Hvis der allerede står en lokation, der hedder noget med home, så kan I bare lade den være. Så har den fået hentet de oplysninger ud fra geocaching.coms hjemmeside. Hvis ikke den er der, så skal man indtaste en lokation. Vi lader som om, at der ikke er nogen her på denne her. Så skriver vi ind, der hedder home. Og så er det vigtigt, at man laver et komma, og det skal være et komma, og ikke et punktum. Og et mellemrum. Og så indtaster man sit koordinat, nord. Så husk mellemrum mellem graderne og minutterne. Og et punktum, som decimal adskiller. Mellemrum. Punktum. Sådan. Det er meget vigtigt, at der bliver sat punktummer de rigtige steder, mellemrum de rigtige steder og kommaer de rigtige steder i denne. Ellers så vil du ikke få lov til at trykke OK her. Nu er der lavet en home-lokation, som man kan vælge her under lokationer.